Det er simpelthen blevet torsdag. Eller det er det ikke, når I ser den her video, men det er det nu. Og det betyder, at der kommer nye challenges, som jeg nok kommer til at gå en lille smule efter, at kunne forestille mig alt for bøvlet. Fortnite, why you do this? Okay, der er mindst sådan mange, sådan... Der er ikke så mange stages. Åh, okay, der er alligevel nogle stages. Okay, jeg får nok ikke klaret alle sammen. Jeg klarer det, men nu kan. Men nu når, og sådan nogle ting. Men den dejlige legendary quest i den her uge, det er, at man skal gøre damage med makeshift våben. Woo! Det er ingen aldrig nogensinde. Ej, det er forfærdeligt, jo. Der er ikke nogen makeshift våben, der er gode. Men SMG'en måske. Det er sådan noget off-sport. Jeg er glad, at jeg klar første stage. Der er selvfølgelig et par, der skal på, så hvis jeg spiller duo, eller skulle godt, eller hvad man nu lige finder på. Så går det lidt hurtigere. Stadigvæk. Okay, Reach Max Shields. Different matches. Den er nem nok. Det er bare tre matcher, hvor man får. Ja, den burde være til at med at gøre. Skal en swimming trial i Weeping Woods eller Coral Castle. Dem er langt, som vi har haft. Så skal jeg åbne tre saves. Hvad er det her for noget? Nå, det er det der Spire Quest. Der skal jeg snakke med Piranha, Lara, Raven, Clock og Cop. Så Tarana kommer nok til at snakke med, Lara har jeg nok snakket med, Raven. Og det er alle... Hvem er Cop? Cop. Det er ikke Ras, de tænker på, vel? Wait a minute. Nå, Cop, det er ham der... Man skal bare snakke med... Man snakker med tre af dem. Okay, Cop, det er ham der, der er ved Risky. Jeg tænkte bare, at alle de andre, det var fra Battle Passet. Den har ikke så meget med de her at gøre, men hvis jeg klarer dem, så klarer jeg dem jo, fordi det giver noget XP alligevel. Ja, som jeg er i level 100, så det er egentlig ligegyldigt. Men jeg vil da gerne have op af, så jeg kan komme i level... hvad var det, man skulle have i 200 og noget? 225, tror jeg, for at få alle stylesene. Hvilket, når jeg det, også synes ikke. Vi må se på det. Ja, lad os bare komme i gang. Og der er også challenges nu, for yay! Jeg kommer bare til at gå en lille smule efter dem, ikke så meget. For det er en af dem, den der legendary quest. Det er damage med makeshift våben. Hell no! Det er damage, jeg får med den, det bliver, hvis jeg lander på en makeshift, jeg går en offspawn og bruger den. Den bliver til en pump, så snart den kan. Jeg tabte det. Kommer ind. Candy Crush. Ja. Gamer! Hvorfor han lige besluttede sig for, at det var en god idé. Ingen idé. Bare kønne. Bare. Det, jeg kan ikke svare på det. Ruff. Ruff. Du er sådan lidt hundevalp over dig. En hundevalp? Mm. Okay. De er lille og nuttet, og du gør. Ruff, ruff. Der er kommet et nyt exotic weapon. Jeg har hørt, det skulle være dårligt. Ej, Nufi. Det ved jeg godt, du hører, Dennis. Det kan ikke passe. Det er det. Jeg har dræbt den af, jeg. Godt, så får jeg lige noget damage med makeshift. Det var smart. Det kan man lige udnytte på IS. Nej, okay, han har ramt 140 ham her. Han var fast. Double V-key, ja det må man da sige. Og jeg tager den. Nufi. Jeg tager den. Nufi, det er mig, jeg tager den. Nufi. Jeg tager den. Nufi. Nufi. Tak, Nufi. Hvor? Det forstår jeg ikke det der. Scroller du også, ligesom Nej. Takken? Nej, jeg trykker bare. Så er det da heldig, at lige fandt en legendarisk kiste mere. Jeg har set to kister, der var to legendariske. Hvad var der i din? En lille SMG, ligesom i den anden. Okay. Nå, men nu bliver hvorfor skyder folk efter? Jeg ved det ikke. Nej, jeg forstår det ikke. Fordi jeg pinger... Han shaker. Kan jeg få en shotgun her? Okay. Han bliver smadret af en raptor. Det er teamings. Lol. Ja, det er lige at vide raptoren, det er mest smart. Du er bare en bedre raptor-spiller. Ja, det er jeg faktisk. Den rullede sig lige i græsset, tror jeg. Gør den lige igen. Nå. Der er stadig det der eko-problem. Jamen, det er kun Discord, det var det ikke på alt noget andet. Heal Future Storm Cycle.
Hvad prøver du at sige der? Noget med en stormcirkel, var det jeg prøvede at sige. Ved det ikke, jeg ikke. Du kan også lige tænde et bål, hvis det er, at du gerne vil det. Det ville jeg da også gerne, at det var, at jeg lige ville det. Men du får ikke lov til at... Ja, bitch! Lad os komme mod... Kan du se næste zone, da? Nej, jeg gjorde det ikke. Jeg kan godt gøre det. Nu løber jeg mod zone. Jamen, jeg var imod midten af zonen. Jamen, der kommer ned mod svøbe. Ah, så tager du svøbe. Jeg har revealet den. Nå, som jeg sagde, så var zonen imod midt. Godt tak, Nuffy. Jeg var den! Du skadede mig! Kom igen! Der er ingen af hvordan, men kom igen, Nuffy. Nej. Så henter der bare hvilen igen. Okay, den skal også okay hurtigt, den SMG'er. Hvad siger du? Den der SMG i Primal, den skyder ret hurtigt. Kan jeg lige få den? Jeg har ikke lyst skud i den, men... Værsgo. Wow. Men der er lige noget makeshift damage her. Først er vi lige for at få mere damage, det er mega smart. Wow, det er bare mega... Sådan. Jamen det er det, man kan lige skal godt udnytte situationen. Fordi det er en... sidst på den. Ja, den har, de der dem har man altid. Men de to af jer, de lander også lige sådan en anden. Er det bare noget nyt, at de sådan faktisk lander korrigeret? De begyndte at spille sammen? Ja, og ikke jamen, bare... Jamen, vi mødte jo også de der forleden i busken. Jamen, det er jo det. De er blevet nogle gamere. Det er stadig det dårligste move, de har gjort, det er det her. Ja. Ja, jeg føler dog, der er færre af dem, end der bare... Men de skal stadig bare helt væk. That's safe! Let's go! Vi ses... Nader det. Nej, det gør jeg ikke. Wow. Bossy. Ja. Sådan er. Nu fik. Har du bevæget dig? Okay. Hallo? Hallo, hej. Ah, det er træls det der. Nuffy. Wait. Nej, Nuffy! Hvad siger du? Wait, ja. Hallo? Hallo? Jeg har kæmpet. Sådan. Jeg har kæmpe lags. Det var mit net, der var fucket der. Jeg pimpede lige din cover. What? Har jeg ikke spillet Super Simulator? Jeg smadrer... Prøv se her. Pingboksen er her. Ja, det er det. Den har der sådan noget gravity på den nu, så den ryger bare ned, når det er. Løl. Og jeg føler også, at den var hurtigere åbent, end den plejer. Jeg tror, det er sat... Siden op. Eller, jeg forkortede siden hedder det så. Ja, nu har vi en shockwave. Jeg har en shockwave uge. Har du også det? Nu har jeg. Der lå shockwave herinde. Ah, okay, stærk. Jamen, så er vi good. Ej, det er uheldigt. En gede 89. Ja, jeg har ham i luften. Oj. Jeg missede en, der skal sidde stille, Nuffy. Og jeg blev snipet i ryggen af nogle andre. Ja, det gør jeg også lige nu. Bare kom væk. Jeg bare ved at flække. Åh, for satan, der er... Hvad fanden sker der, Nuffy? Jeg bliver skudt for flere sider af hjertet ud. Ja, hvad med det? Jamen, det kan jeg ikke rigtig gøre noget ved. Det er dårligt at være død. Vildsvin. Okay, what a maniac! Ja, fucking fuck-fucker, fucking fuck-død, fuck you bitch! Ja, vi kæmper mod, jeg ved ikke, hvor mange forskellige hold. Ham der, han... Fucking enig, ikke? Nå, okay. Ej, det var kaotisk. Og af for at gøre det altså ondt. Og det var lige der. 753 damage ud af 2500, og det er stage 1. Ej, det kommer nok ikke til at ske. Så kunne jeg lokke med en, ikke lige det her game, men en anden game, så kunne det godt. Er det derud, vi skal? Jeg skal derud, og jeg skal, der. Og der. Faktisk, at det er der, at det er dårligt. Ja. Er du ret i? Som en klog mand ville have sagt det. Det er mig. Nej, det er en anden person, der taler som dig, for jeg sagde en klog mand. Shut up! I am very smart. Nogle gange. I am many smart! I am many, many smart. Nu, der var en... Lækker kiste der! En guld pump! Let's go, champion! Lander jeg ud hver gang. Åh, nej.
Ja, det er lige der, man kan grave op også, ikke? Det må vi resale os. Ragnarok, hej. Ragnarok. Og sammen. Hvad kan du? Man kan opgradere ved dig, okay. Med ham her kan man challenge og få en jeg kan lige tage en for at få en lille Primal SMG. Det kommer ikke til at ske. Jeg kan lige snakke med Jørgen Vick her. Så skynder jeg mig op til det der Jørgen Vick? Også ham. Det der andet noget der. Jeg minis. Jeg aktiverer din rift. Det er worth. Så slipper jeg for at gå. Det er faktisk worth. I har smadret lyshu. Lighthouset. Jamen, ja, Lighthuset! Ja, men det er hver gang. Jeg kan ikke finde ud af at sige det. Jeg har bare stadig ikke fundet en eneste bue. Hvilket jeg synes er højst besynderligt. Jeg har lige fundet den bedste bue nu. Jeg har 7 store skjold nu! Der ligger i hvert fald lidt her. Det kan jeg godt holde. Der er et stort skjold med, hende! Nu fik jeg også en guldpomme med sådan en kist. Det er bare lækkert, ikke? Det er det faktisk. Jeg sked deres bil. Det er uheldigt, det der. Nej, Nufi, nej, det er løgn. Nufi, ikke nu. Ikke Nufi. Du gør... Han gør det, tror jeg. Det er så uheldigt, det der Nufi. Det er dårlig timing. Nej. Det er da uheldig timing, at du lige har været ude af bilen og crasher. Det må man sgu nok sige. Jeg bliver ind i bilen næste gang. Det tror jeg, der er en bedre idé. Player of games, okay. What the fuck is this sound? Ej, løgn. Så spikker det der. Ej, en shop i bu. Han er lidt irriterende af mig. Go, babe. Let's go! Vandt du? Yes. Easy clap. Der får jeg lige Nufis crash power, og så går alting bare godt. Ja, yeah, jeg crashede for at crashe alle de andres computer. Udover min, det er meget bedre. Det er sådan, det fungerer. Uha. Må jeg lige komme ud i lobbyen til dig. Get carried, kønne. Tak. Mange tak, mange tak. Jeg har fået sådan en sneaky-sneaky-challenge nu. Hvad vil det sige? Er det sådan en my-challenge? Nej, ikke så meget. Ikke sådan en ninja. Men jeg skal være en prop i nærheden. Inden for 20 meter af en modstander i 3 sekunder. Det lyder ikke så svært. Nej. Tror jeg ikke det er. Nej. Det er bare et eller andet sted, man lige kan blive en prop. Og prop. Og Bertha. Prop og Bertha. Roberta. Jeg forstod den. Hvad mener du med, at du forstod den? Jeg ved det ikke. Roberta, det var en tegnefilm i gamle dage eller sådan noget lignende. Åh, det har ikke set. Forstod den ikke. Er det en AI? Tæller når han er nokt. Det talt, sådan. Se, det var derfor, jeg gjorde det. Smidt kommer. Makeshift damage. 30 makeshift damage. Jonkede du den lige der? Det var en AI, jeg jonkede der. Det var det der. Men det er jo makeshift damage, Snoopy. Så medvangler jeg så. Stadig åbent mit safe. Det ved jeg ikke lige, hvordan. Og en hjerne. Ja, men den får jeg ikke over i game. Det kan godt tage noget tid. Så ja, der er vi sgu på afveje. Det kommer til at tage lidt længere tid. Ja, det gør det. Tror du egentlig, der er nogensinde nogen, der har drukket sådan noget sæbeagtigt noget, fordi det er sådan noget blåtagtigt sæbe, fordi det ligner en sløb ting? Altså, hvis det var, så er der nok nogle amerikanere, der har savsøgt Epic, og så tror jeg, man har hørt om det. Ligesom, det er stadig langsomt at åbne et pengeskab. Ja, men det er hurtigere. Hej, Raz.
Er du nogensinde blevet kaldt ras? Nej, fordi du har ikke nogen venner. Hold kæft. Det ved jeg. Hvad er det? Jeg tror måske i forbindelse med, hvad hedder det, var det 2001, der, når der er ham der... Kickflip og vild? Ja, nemlig. Yeah. Kickflip og snil. Yeah, kickflip og hot. Yeah. Yeah. Ikke for at blande vi. Kickflip og vild. Yeah. Yeah. Kickflip og snil. Så meget forsinkelse er det ikke på. Nej, det er det ikke. Ej, og alle gutterne sætter gang i futterne. Vi ruller ned, ned ad gaden. Og straks har vi balladen. Bente, Bente og Louise. Louise. Ups, så er der krise. Bente, hun er sej. Louise, Louise er en steg. Er steg. Det er så surt med bier. I'm gonna tell my kids that was Justin Bieber. About you, try to say yes for runs. Oh. Gør det okay? Sige ja, ja. Sige ja. Guderne skal vide, at det ikke har været smertefrit. Men vi to har altid haft noget særligt, ikke? Okay, Dag 1, hvor vi begge to tryllebundet. Fascineret af, hvad vi havde fundet. Mærkt op. Ikke der kisten er, den er højere op nu, vi. Fuck. Fuck. Ah. Ah. Haha! Jeg hjælper bare op. Nå, okay, jeg tror du på kummer, for jeg, jeg stod og slog igennem din kummer. Som om jeg nogensinde har prøvet. Nej, aldrig. Nej. Jeg har ikke noget at lave min pump om. Det er ikke så fedt. Og det her, de er en big pump, så det er faktisk meget ufedt. Men er det du bare skal væk? Det kan jeg ikke komme det her. Cracker den ene. Prøv at få dig væk. Ja, de er væk. De er lige i hovedet på dem begge to. De går og healer nu. Ja, den gør så lidt mere damage end makeshift. Så det er jo en fed legendary challenge, at man skal bruge fucking makeshift våben Fortnite. Se, det prøver at bære sig. Ja? Den forstår jeg godt, den der. Okay, jeg er okay, altså... Vil du vise dem mig, så kan jeg godt se... Jeg har ikke set det før, men jeg har set det, sådan, karaktererne før. For at spampere bare med en større med rund næse. Altså, det er sådan noget... Er den egentlig ikke lavet efter dig? Shut up. Shut up. Jeg ved. Åh. Oh. No. Hvad fanden kom... Du hoppede bare, eller hvad? Var du med dækkene? Ja. Jeg tænkte, det var en big dick play. Det er meget spændende, det her. Jeg har ham. Cracket. Hvorfor? Kønne, du kørte mig lige direkte i døden der. Det er mere spændende nu. Ja. Det kan jeg godt se, det er meget værd. Du kan godt have taget en shotgun med i stedet for RPG. Det er faktisk mindre, du vil reboot der. Det ved ikke, om du vil. Det vil du måske. Ja, en voksen til kasse 2. Jamen, begge 215. Det er meget. Okay, jeg forstår ikke det her lort. Jeg fik ikke pumpen med. Jeg har to skar. Okay, den ene. Nice, de har en pumpe. Fed. Der kønner. Så er det godt, jeg ikke tog den der med. Okay, det skal ikke være sjovt at spille Fortnite. I har det sjovt. Wow. Det skal ikke være sjovt. Det skal bare være sweat. Åh. Oh. Hvis jeg nu opgraderer til en guldpumpe, er det så sweat? Det er bedre. Du så også lige opgraderet min. Nu har du kørt mig direkte i døde. Så... Okay, så har jeg bare ikke mange penge. Okay, det er fint. Jo, kom her. Har du nogen rockets? Det er du nok ikke. Ej, du... Wait, jeg kan ikke snakke. Der. To droppe ned, nå. Det skal jeg lov for. Jeg kan ikke finde ud af at ramme de primal buer her. Åh, det kunne jeg godt. Stærk. Dernede, Kønne. Du kan skyde på dem. Ja, det er for, at de fik lov til at riste. Han prøver meget, men... Rack. Okay, man kan åbenbart ikke ramme dem, hvis de er... Nice. Der er de 200 under, så eller hvad? Vent, jeg fik også den anden. Ja, han løb ind i stinken. Wow. Lol. Han løb ind for at få kortet. Ramp den ene med en RPG. Fuck. Heroisk forsøg. Right. Ramp 115. Jeg har lyst til at prøve at pikke, ikke? Må jeg godt choke nu?
Tak. Lad være med at choke for meget. For jeg choke. Han... Oh, no, one hit. Det var noget scuff gaming det der også. Men det er jo der vi bedst. Jeg tager en explosive på. Jeg smider sgu, mens hjernen er varmt. Det kan du lige så godt. Mens hjernen er kold. Wait, fuck, jeg fik chok. Fucking AI igen. Det er meget godt en AI, fordi det er Albert. Ramt den ene for 70. Gør han cracked. Ramt hvid. Der kommer en bil der. Ja, der er fandme bil over det hele. Åh, oh, den anden er også cracked. Han har ramt 60. Okay, ham i bilen bagved, han ramt 70 også. Er de så loaded med noget? Eller, jeg tænker, den ene over i den her buske herovre, tror jeg. Er den vej der? Ja, den er nok. Ja. Nice. Det står der. Han er hvid. Ude syd. Oh, hvor fanden er du af? Så sidder han i den der bus måske. Det kan godt være, han prøver at snige sig over for at hente sin mates call. Ja, det kan godt være, han kunne blive optaget på en Indian Offense Akademiskole. Er det godt spillet? Jeg ikke se ham. Nej, han kommer ind af zonen lige hernede, lige om lidt. Fragget. Tak skød den ikke, min shotgun. Knocked. Bøster. Død. Nice. Der er to her. Hvor er det? Han falder ned til dig. Der er kun en. Åh, oh, nej, der er også en der. Ja, nok, han er hvid. Er de begge to? Sløb, man er hvid. Jeg kan ikke ud af mig, det var han ikke. Nice. Masser af liv. Never in doubt. De er mad. De er mad. Det er de. Are you blind? Yes. Skal den vej? Eller baiter de bare? Åh, oh. Oh, yes. Jeg har lige klikket med på. Nu er fiber. Det er dig, der skriver mig der. Ja, du byttede lige ind foran. Der var lige et gap på en af dem. Det var en døde der. Jeg har et big shield derovre. Du kaster den over mod dig, men det er ikke, om du kommer til at... Jeg kaster ned til ham. Næsten. Han fik måske big shield, det var det. Dø ham! Jeg kan døde ham, Muffy, bare roligt. Ja, det kan godt være, at Ja, men det lå udenfor, men jeg tror bare, han editede og gik på mig, og så samlede han det op samtidig. Nå, han havde... Okay, ja, så var det godt, vi fik ham, fordi han ja, han havde lidt mere liv end os andre. Ej, det kunne gå rigtig galt, hvis det var, at vi blev spiftet der. Eller jeg blev spiftet der. Hvis det var, at du blev spiftet? Det var, at det var mig, som det var, som det, den der blev spiftet.